her sidste inspirationsklip om præsentationsteknik skal vi se på selve den situation, vi står i, når vi skal præsentere. Og der er selvfølgelig alle mulige situationer, som vi præsenterer i. Det kan være, at du skal præsentere foran din klasse. Det kan være, at du skal præsentere foran bestyrelsen. Det kan være, at du skal holde et foredrag for 400 mennesker i en sportshal. Men lige meget hvad det er for en præsentation, du skal give, så er der i hvert fald nogle gode hovedregler, som giver en bedre præsentation. Og den første, som jeg virkelig vil anbefale dig, det er, kom i god tid. Det hjælper virkelig meget, hvis man lige kan nå at ankomme. Hvis man lige kan nå at få pulsen ned. Hvis man kan nå at få en kop kaffe. Hvis man kan nå at sikre, at der er noget vand. Hvis man kan nå alle de her ting, som man lige skal, før man skal på scenen. Hvad end det altså er en ganske lille eller en ganske stor scene. Og så har jeg en personlig kæphest med det her med udstyr. Hvis du er sådan en, der skal rundt og præsentere. Hvis du skal præsentere dit projekt, så sørg for, at du har noget udstyr, der virker. Igen, det hjælper at komme i god tid, fordi du så også er sikker på, at projektoren virker. Din computer er sat til, du ved, at tingene fungerer. Det at komme i sidste øjeblik og så skulle bruge 5 minutter af folks tid på at stå og fumle med kabler og så kalde på en eller anden pedel eller hvad det er, fordi man ikke kan finde ud af at sætte projektoren til computeren, så starter man altså allerede lidt på den forkerte fod. Det er rart at vide, at tingene er i orden. Det kan også være sådan noget som at sørge for at have sine egne whiteboard markers med, hvis man skal bruge et whiteboard. Fordi dem, der er i mødelokalet, tro mig, de virker aldrig. Så står vi i selve situationen, og her er det enormt vigtigt, at du tænker på, at du præsenterer over for nogen. Det handler altså om at have øjenkontakt med dit publikum. Vi skal ikke stå og præsentere med ryggen til, fordi det er ikke særlig fedt. Hvis jeg hele tiden skal kigge om på mine slides og står sådan her, så det eneste, jeg giver folk, det er mulighed for at kigge på den skallede plet i mit baghoved. Ikke særlig interessant, ikke særlig engagerende. Og selvom vi har cue cards, så skal vi heller ikke stå og kigge ned i dem hele tiden. Vi skal ikke stå og læse op. Det her, det er altså til at have nogle få stikord. Fordi hvis jeg står og holder min præsentation sådan her, så virker det bare ikke nær så engagerende, som det ellers kunne have været. Fordi vi egentlig er i tvivl om, hvorvidt jeg har glemt, at der er et publikum i salen eller ej. Så vi skal altså huske at kigge op. Vi skal huske at fange øjenkontakten derude. Vi skal huske, at der er en eller anden form for kemi mellem os og publikum, som vi skal bruge, som vi skal kunne mærke. For der kommer en masse energi ude fra den sal, du står og snakker i. Og den energi kan du også bruge til at gøre din præsentation bedre. Du kan simpelthen mærke på folk, om du synes, du er god, om de synes, det er interessant, det du laver. Og for det meste, så vil du opleve, at det synes de. Det er interessant, det du præsenterer. Det er interessant, det du fortæller om. Så derfor så skal du turde have øjenkontakt. Og du skal selvfølgelig ikke have øjenkontakten med kun én hele tiden. Det virker ubehageligt. Husk at skifte imellem folk. Måske have et punkt lige over hovederne på folk, som du nogle gange kan kigge på, så at du ikke har den der helt intense øjenkontakt med publikum, eller et enkelt medlem af publikum hele tiden. Og det sidste, det handler i virkeligheden om ro. Det handler om at turde lige tage en pause. Igen, udnyt dine cue cards. Udnyt det, at du har et glas vand stående til lige at tage det her, hvor du kan sige, og så videre til det næste. Fordi ved at have den ro, så udstråler du, at du er sikker på det, du laver. Og det kan publikum mærke, og så føler de sig trygge, og så bliver det hele meget mere behageligt. Så selvom det kan være det sværeste råd, så er det næsten også det vigtigste. Så altså, kom i god tid, have styr på dit udstyr, have øjenkontakt med folk, have ro og være velforberedt. Men hvis du allerede har lavet din præsentation først på post-it notes, så i præsentationsprogrammet, og så gennemgået den på cue cards, så kan du, så er du velforberedt, og så har du også mulighed for at have den ro, der skal til.